Han rammer stolpen. Hvad snakker du om? Altså, det er det bedste mål, jeg... Altså, ever. Jeg har aldrig set så godt et mål i mit liv. Jeg tror, det er det bedste mål, der nogensinde er blevet scoret. Altså, det var jo... Er du okay? Skal vi se, om vi kan finde en voksen? Kommer du? Kom. Sammy?